Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag er det dag 12 ud af vores 14 dage med særlig fokus på bøn, og vi skal læse fra Lukas evangeliet, det 23. kapitel fra vers 27 til vers 34. Husk, den her video, den må du rigtig gerne dele. Du må også gerne give den et like, og du må også gerne skrive spørgsmål, kommentar eller dele et bedeemne, hvis du har sådan et. En stor flok mennesker fulgte med, og det er på vejen ud til Jesu korsfæstelse. Der er iblandt mange grædende kvinder. Jesus vendte sig til dem og sagde, Jerusalems døtre, græd ikke over mig, men over jer selv og jeres børn. For snart vil man sige, lykkelige er de kvinder, som er barnløse. Og man vil sige til bjergene, styrt ned over os, og til højene skjul os. For når man gør sådan med det levende træ, hvad vil det så ikke ske med det visne? To andre mænd, som begge var forbrydere, blev også ført ud for at blive henrettet sammen med Jesus. Da de kom til det sted, som kaldes hovedskaldstedet, korsfæstede soldaterne Jesus sammen med de to forbrydere. Den ene til højre for Jesus, den anden til venstre. Men Jesus bad, far, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Jesus, han er på vej til korsfæstelsen, og han bliver korsfæstet her, og undervejs gør han jo det tydeligt, hvor forkert det her det er over for de grædende kvinder og dem, der tilhører her. Det er verdens frelser, som nu må lide en ydmygende død, en forbryders død på korset her. Han har alle ret, alle grunde til at være sur på dem. De gør alt det forkerte, han har gjort alt det rigtige. Og alligevel, så er hans respons her, det er at bede for dem. Han beder til Gud for dem. Han siger, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Hele den indstilling til tilgivelse, det er et forbillede for os som kristne. Og det er så vigtigt, det her med tilgivelse. Det er så nemt at blive bitre på nogen, blive sur på nogen over det, de har gjort mod os. Her der havde Jesus alle gode grunde til det. Du har måske oplevet situationer i dit liv, hvor du har alle gode grunde til at blive sur på en anden person. Du har alle gode grunde til at blive bitter på den anden person. Den anden person har måske gjort noget mod dig, som på ingen måde er i orden. Og alligevel, så må Jesu forbillede her, det må være vores reaktion på det også. Det må være, at vi beder for andre og siger, tilgiv dem. I troen på, at de ikke ved, hvad de gør. De måske ikke ved, at de har såret os på den måde, som de har såret os. At dem, der har gjort noget mod dig, de ikke har gjort det i den mening. Og selvom du er overbevist om, at de har gjort det i en ond mening, så er det alligevel den holdning, vi må have til dem. Vi må bede om deres tilgivelse. Vi må bede for dem. Vi må velsigne dem. Det er så vigtig en del. Det er en vigtig del af vores tilgivelse for Gud, faktisk. Det hænger lidt sammen, de der ting der. Vi må kunne tilgive det. Det vi beder fader vor, tilgive vores synder, ligesom vi tilgiver andre synder mod os. Så det vi beder der, det må vi også praktisere i vores liv og gøre ligesom Jesus. Så dem, der har gjort dig fortræd, dem, der har været efter dig, dem, der du måske ikke synes fortjener det, giv dem din tilgivelse og bed Gud om deres tilgivelse. Bed for dem, velsign dem, bed om gode ting til dem. Det er faktisk det rigtige at gøre. Er det svært at gøre? Ja, det er super svært at gøre. Har vi brug for Jesu nåde, Jesu hjælp til at gøre det? Ja, helt bestemt. Men prøv at begynde at gøre det. Det er svært, men det er godt. Det hjælper dig. Og jeg tror faktisk også, det hjælper dem, for bønnen har en mægtig virkning. Så tag det med i den bøn, vi har fokus på nu her, men også fremadrettet i dit bønsliv. Tag det med og bed for nogle af dem, som du har det svært med. Tilgiv dem, bed for deres tilgivelse, og bed for dem. Tak fordi du kiggede med i dag. Husk, du må gerne dele den her video. Du må gerne give den et like. Du må gerne skrive kommentar, spørgsmål eller dele et bedeemne, hvis du har brug for nogen beder for dig. Jeg håber, vi ses igen i morgen. Gud velsigne dig. Hej.